Hej og velkommen til fitnessblog.dk. Jeg hedder Christian Brasted. Jeg har fået en mail ind, så det er ved at være tid til en video til videobrevkassen. Det er fra Katrine, og hun skriver: Hej, mit spørgsmål er, hvordan jeg kan træne mine håndtag væk. De er ret store, og jeg har også ret meget fedt på mine hofter. Jeg håber virkelig, I kan hjælpe mig. Godt, tak for dit spørgsmål, Katrine. Det her, det er jo en af de der problemstillinger, jeg møder ret tit. Det er, at folk fokuserer på et eller andet bestemt sted på kroppen, hvor de mener, de har et stort fedtdepot. Om det så er håndtagen i siden, fedtdelen på maven, eller på bagsiden af overarmene. Hvad det nu end er. Og ja, det kan trænes væk. Bare ikke på den måde, de fleste mennesker går og tror. Man kan ikke punktforbrænde fedt væk på kroppen. Den siger jeg lige en gang til. Man kan ikke punktforbrænde fedt væk på kroppen. Det skal gøres ved at generelt dyrke motion og få pulsen op og sætte en fedtforbrænding i gang. Kroppen hænger simpelthen ikke sådan sammen, at den bare lige kan pinpointe, hvor du gerne vil tabe dig, fordi du står og laver en masse mavebøjning, og så tænker du, det er jo fedt på maven, den gerne vil af med. Den mobiliserer fedt, eller undskyld, tager fedt fra alle dine fedtdepoter, når du har brug for det, det vil sige, når den er energiunderskud og selv skal klare at bruge energi til det arbejde, du nu udsætter den for via motion, og den ikke får nok via kosten. Så det er måden at tabe sig på, det er at sørge for at indtage mindre energi, end man bruger, og det kan man blandt andet gøre ved at træne noget mere og få pulsen op, og det er primært der, jeg vil råde jer til, og dig, Katrine, til at gå i gang med. Lav noget motion, hvor du får pulsen op, eventuelt blandt andet med noget styrketræning også. Så er der selvfølgelig også mange andre ting, der spiller ind, sådan noget, som at spise sundt og ikke spise for meget, ikke? Også spiller ikke for meget slik og den slags. Men grundlæggende, det er mit punkt, det er egentlig, lad være punktforbrænd, lad være at bruge alt jeres tid i træningscenter på at lave mavebøjninger, sidebøjninger osv. Lav noget, hvor du aktiverer hele kroppen, der får pulsen op og aktiverer de store muskelgrupper. Det er vejen frem for at tabe sig, også de der fedtdepoter. Det skal nok komme, hvis det er. Det var bare det for mig. Hvis der er andre, der har nogle forslag til Katrine og andre, der har de her spørgsmål, eller nogle spørgsmål til noget af det, jeg siger, så skriv for alt i verden nedenunder i kommentarerne. Jeg skal nok svare på det, ellers er der også andre, der vil. Det er jeg sikker på. Godt, men det var det for mig. God træning.